Velkommen til Fortnite Chapter 5 sæson 1 slutter meget snart, så i dag skal den have mit allersidste win i den her sæson. Ikke nok, men det fortæller lidt om, hvad den nye sæson 2 kommer til at handle om, så husk at smide i hele videoen, for du ikke lyst til at glemme af noget som helst. Den her mega fed Golden Jay guldplakat er perfekt til at hænge op på værelset eller lige hvor du har lyst, så hvis du kunne tænke dig ind, så ind på goldenjay.dk eller tryk på det øverste link i beskrivelsen. Der kommer som sagt meget snart en ny sæson i Fortnite, så husk at gå ind i itemshoppen lige nu og skrive min kode Golden Jay, hvis du skal have det nye battle pass, der kommer. Mange tak til alle jer, der får min kode, og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Jeg er altså kommet helt bag bussen, men som I kan se dernede, er der altså sådan en kæmpe hånd, der stikker op. Den kommer jeg til at tage forbi senere i videoen. Hvad den helt præcis betyder i forhold til sæson 2 og sådan noget, det kommer jeg også ind på. Men først skal vi lige ned og få lootet op. Hvis du ikke har gjort det, så glem ikke at abonnere, fordi jeg kommer til at lave nogle sindssygt fede videoer i altså en ny sæson, sæson 2. Men skulle meget gerne komme på fredag den 8. marts, så det ser jeg sindssygt meget frem til. Og hvis du også glæder dig, så glem ikke at give videoen et kæmpe stort like. Hvis det ser ud til, at vi ikke er helt alene, altså en, der flyver derovre, så vi lander i den der hytte her. Lad os se, hvad får vi i den første kiste. Der var shotguns. Det var faktisk to auto-shotguns. Der har vi big shield. Der var shockwaves. Den kommer der en allerede. Der er også en thunderbush, kan jeg se. Den er sindssygt god. Jeg tror, der er sådan tre personer land her. Jep, der er en der. Det var første kill. En, der flyver herude. Jep, lige dernede. Jeg får 22. Der bliver meget gerne fight. Og se en gang. Så den her Thunderburst, den rammer så præcis. Sætter man de rigtige våbenmods på, så den er endnu mere præcis. Så kan vi også tage den her glasbil, der ligger her. Den giver altså 100 shield. Der har vi her noget test. Har vi noget spændende? Det var der ikke. Flopper eller shieldfisk. Der var begge dele. Tag med. Så skal vi lige tilbage igen og loot lidt. Men jeg temaet for sæson 2, det bliver altså græsk mytologi. Så det vil sige, at vi får nogle græske guder som skins og sådan noget. Og det ser jeg sindssygt meget frem til. Fordi så tror jeg også, at vi får nogle rimelig fede mythic items. Så det bliver spændende at se. Hvis det får sådan tæt på. Du er hernede. Yep, du er lige der. Det er nice, det var endnu en kill. Og så tænker jeg, lad os bare løbe hen til Peter Griffin, så vi kan få hans shotgun og den der medalje der. Selvom auto-shotgun, den er så også rimelig god. Og våben, der får han også i gang med at lave nogle helt nye våben. Der har vi blandt andet den her tech-shotgun, som kommer til at have 6 skud i sig. Så skaden, den kan lave den til os okay god ud. Og fire rate, altså hvor hurtigt den skyder, den er på 1. Og hammerpump, den er 30% langsommere. Så det bliver spændende at prøve det våben. Så der er endnu et våben, der altså den her DMR her, de også prøver at lave. Det er altså ikke første gang, de prøver at lave sådan en DMR. De prøvede mange gange før, men de har altså ikke været super gode. Så det bliver spændende at se, om den nye, de laver, så bliver jeg endnu bedre. Se, der er en herude. Sikkert i vaulten, kunne jeg forestille mig. Lad os prøve at gå op og sidde på kanten måske. Så bare sidde og vente på, at den kommer ud. Kommer nu. 25. 25 igen. Der er en, der er rimelig god til at udse. 20. Så får vi lov til at poppe det pixel der. Men nice, det gjorde vi. Kom så. Du er så snit. Det gjorde mig ondt. Skal vi så spise de her floppers her. Han får 32. Det er godt nok en intens fight, det her. Han får 44. Please. Jeg tror, du landte i busken, så du overlevede. Jeg var så tæt på at få det, hvis ikke der var den der bus dernede. Så han var død til fall damage. Jeg skulle have sendt til den her. No healing. Okay, sindssygt nok. Og så snor en fight det der med den. Så tager vi den der. Og så snupper vi medaljen. Mange tak for det. Så skal jeg så også lige få at poppe nogle af de her bixels her. Så tror jeg, vi køber 3 medkits med. Det har vi brug for. Så tager vi medkits og køber 3 af dem. Så det er lidt mere healing. Så er vi altså klar til bare at tage afsted igen. Det var en sindssyg fight. Og så kan vi prøve at tage ind til hånden derovre. Jeg tror altså lige, vi jeg tager en bil. Det går altså lidt hurtigere. Så ind i den. Så vi bare tager afsted. Og en anden ting, der kommer i sæson 2, det er altså, hvor man kan låse op for det her gratis skin her, hvis man spiller Rank Fortnite. Så alt efter, hvilken rang man får, om det er guld, elite, champion, unreal, så vil armor på en skin altså passe det. Det ser ret fedt ud. Og derovre, der kan altså se hånden, og hvordan hånden kom op af jorden. Kan jeg lige prøve at vise jer et klip af her, fordi der var jeg selv ind at se. Og der kan man altså se, hvordan det hele bare ryster. Sådan en kæmpe jordskæl. Og så kommer hånden op og holder kisten i hånden. Og det så sindssygt fedt ud, som jeg skal se her. Så blev der givet slik på kisten. Så havde den altså, jeg tror det var 50 millioner liv. Og så blev kisten altså skudt ned sådan, så den jeg landte dernede. Lad os lige prøve at tage jer ned til den. Lige for at poppe et mælk i demens. Og der kan jeg også se alle de der forskellige hænder, der er jo dødninger hovedet sådan noget. Altså, der er onde sjæler, der kommer op fra den. Sådan en Pandoras box, som også har noget med græsk mytologi at gøre. Og så hvis man kommer tæt på, så flyver man altså opad. Jeg skal bare lige forbi hånden her. Så kan man nemlig komme sindssygt højt op. Sådan der. Prøv at se, hvor højt man flyver. Og den er rigtig god til så at flyve videre til næste zone. Men der kan jeg altså se nogle af de hænder og ting, der kommer ud. Det er mega fedt lavet. Lad os prøve at flyve mod næste zone. Og noget andet, som forner, de også har, som de ikke har udgivet nu. Altså, alle de her forskellige våbenmods. Der er altså en af dem, hvor når man har det på, så får man liv, når man
måtte ramme andre, den kunne altså være ret god. Og så kan jeg også se der en, hvor når man skyder, altså sådan der, så vil det sætte ild til ting. Den er også rimelig vild. Så alt det, vi kan se på skærmen der, det er altså et våbenmods, der ikke er blevet udgivet nu. Og det kan også, at vi kommer til at se meget mere af det i sæson 2, som vi forhåbentlig gør. Der har mange medaljer, der er bag mig her. Kommer en bil. Ej, jeg fik ramt med konen. Altså herinde, det er sindssygt godt at have dine medaljer. Ham for 30. Ham for 47. Du cracked. Det så sindssygt ud der. Så tager vi altså din medalje og din krone. Det var et meget lækkert kill. Du har ikke nogen bedre våben, ser du til. Måske den der Ninja Striker. En Thunderburst, den er også bare sindssygt god med den. Lad os se den her Striker i stedet for. Altså en, der har en medalje herovre ved Loot Island, og så er der en, der ligger herude. Kunne måske få lov til at hente den, for så får vi altså 4 medaljer lige nu. Der har vi 3 medaljer, som I kan se. Og der er faktisk også et tårn derovre, vi også kan tage. Du kan se de næste zoner. Og dem plejer jeg altid at tage, fordi det gør altså lige alt sammen lidt nemmere at vinde, når man kan se, hvor den næste zone er. Men har i hvert fald en kæmpe stor fordel. Okay, der kommer nu. Jeg er klar med medaljen. Wow. Den læser der sindssygt meget. Yeah. Oh, det var et af de sindssygste kill. Jeg læser bare totalt i luften. Så kommer jeg bare glidende, og jeg rammer med den her pump her. Nej, hvor var det der vildt lavet. Og altså, Francis autoshotgun. Den er også rigtig god. Så jeg tror faktisk, at vi prøver at tage den. Så får vi både prøvet med jeg striker og autoshotgun. Hun var altså overhovedet ikke klar på, at jeg fik laser ind så meget. Og så lad os bare droppe den her jeg flowberry, sådan så vi bare har medkits med. Fordi med 4 medaljer, der kan vi altså helt op til 85 shield. Og det er altså pænt meget, så vi bruger altså slet ikke den her jeg flowberry. Så der er altså jeg er ingen grund til at have jeg flowberry med. Og specielt ikke, hvis det lykkes at få den 5. medalje, så vi holder alle 5. Hvor er den der foran? Oh, du kan også blive laseret. Nice. Jeg tror, det er meget godt, vi tog den her striker af jer. Og så lige slå op noget armor og jeg lidt mat. Og så er det klar til at tage videre igen. Og så lige hen til bossen herover. Og lige få jer ud, så vi kan se det i næste zoner. Hopper vi i medkittet og tager kortet med. Vi er også nede på, der er 3 tilbage, så der er altså 2 andre et eller andet sted. Så skal vi bare lige tilbage igen og hente medkittet. Så er vi altså klar til at få fightet de andre. Og der er ikke nogen, der har taget medaljen derovre endnu. Så altså vi kunne tage den, så vi får alle 5 medaljer. Det kan vi da lige så godt gøre. Så vi kan nå det, det er ikke sikkert. Men vi har shockwaves. Så tror jeg godt, vi kan. Ej, vi står lige præcis i zonen. Det kunne være meget fedt, hvis den stod ja, ude i stormen. Så er det gået meget hurtigt med at få dem ud. Åh, du har så lidt liv. Okay, nice. Vi får jer ud. Og en. Nu skal der bare ovenpå. To. Så er det den tredje og sidste. Nice. Så tager vi medaljen. Så har vi altså alle 5 medaljer, som I kan se. Vi behøver altså slet ikke at holde noget shield. Hvilket er meget rart. Hvorhen er de sidste to så henne? Det er et meget godt spørgsmål. Vi ser en helt derovre ved bjerget. Så er det godt, at vi har shockwaves. Og jæt. Der skal vi noget fight. Det skulle meget gerne være lige heromme. Det skal også skud. Jeg tror, det er begge to, der fighter. Det bliver det også. Great kill. Sidste kill. Nice. Der får vi altså det aller sidste win i Tentor 5 sæson 1. Og hvis du glæder dig til sæson 2, så husk at give videoen et kæmpe stor like. Og ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.